Hej og velkommen til min sportbedring. Vi starter bare med det samme. For mål har jeg valgt, at der skal være Handanovic, som han er rimelig god, synes jeg. Han stats har 87 i dyk, 88 i reflekser, 80 i håndtering, 57 i... Ja, det forstår jeg ikke selv, men 70 i spark og 84 i position. Som venstreback har jeg valgt, at jeg skulle have Konstant. Han er ikke lige det højst rated, men han stats er 83 hurtighed, 78 dribling, 67 skud, 77 forsvar, 79 aflevering og 71 hovedstød. Jeg synes selv, han er meget beast at spille med. Centerbacks har jeg selv valgt, at det skal være Benatia og Bona. Benatia, han er 73 hurtighed, 63 spark, 63 dribling og 42 skud, 87 forsvar, 62 aflevering og 83 i hovedstød. Og Bona, han er 77 hurtighed, 59 dribling, 43 skud, 82 forsvar, 69 aflevering og 79 i hovedstød. Højreback har valgt, at der skulle være Abate, fordi han er klart den bedste højreback fra den italienske liga. Og han statslyder 93 hurtighed, 74 dribling, 62 skud, 73 forsvar, 73 aflevering og 74 hovedstød. Som højre midt har valgt Cuadrado, fordi han er hurtig, og så skal han også passe med en af mine angriber, der skal være der. Men han statslyder 93 hurtighed, 87 dribling, 66 skud, 62 forsvar, 79 aflevering og 58 i hovedstød. De to center defensiver er Guarin og De Rossi. Guarin, altså det er bare et beasthold, jeg har tænkt mig at lave, og han er 78 hurtighed, 83 dribling, 82 skud, 76 forsvar, 82 aflevering og 78 i hovedstød. Daniele De Rossi, han har kun 69 hurtighed, 78 dribling, 75 skud, 83 forsvar, 81 aflevering og 84 i hovedstød. Venstre midt har valgt El Shaarawy, fordi han er klart den bedste. Han stats er 87 hurtighed, 85 dribling, 4 skud, 50 forsvar, 73 i aflevering og 57 i hovedstød. Mine to angriber er Ibarbo, jeg kan lige finde ham. Nå, der er lige en fejl. Nu må jeg undskylde. Nå, så tager vi bare Jackson Martinez. Han er 82 hurtighed, 78 dribling, 75 skud, 59 forsvar, 67 i aflevering og 86 i hovedstød. Ja, nu skal jeg bare lige finde Ibarbo. Nå, der var han. Ja, jeg vil åbenbart komme til at sætte ham på transferlisten, men ja. Ibarbo, han skal så være i angrebet sammen med Jackson Martinez. Og ja, jeg har ikke prøvet holdet endnu, så jeg vil tage en kamp med det her lige om lidt. Og ja. Nå, det var så den scorebuilding. Og jeg håber, I vil kunne lide den. Hej.